Det er jo i virkeligheden ikke så kompliceret, men det er det, fordi man er i sin følelsesvold og vred eller ked af det, hvad det nu end måtte være. Så ens forståelsesramme for hinanden er blevet udvidet, synes jeg, fordi... Ja, helt vildt. Ja. Ja. Overbrugen. Overbrugen. Ja. Det bedste ved familie for mig, det synes jeg var sammenholdet. Fællesnævneren var jo også, at i hvert fald den ene i hvert parforhold kom fra noget dysfunktionelt, ja, ikke? I og med, at vi havde været en del af tuba. Underviserne, eller hvad man skal kalde dem, var bare så engagerede og så menneskelige og ikke dømmende og ja. Ja. Og hele holdet, altså vi var bare åbne og ærlige og kærlige, synes jeg. Det var bare hyggeligt og rart og trygt. Mm. Altså det rammer bare ned i noget, som er super aktuelt, og alligevel så har vi overhovedet ikke tænkt på det. Det er blevet nemmere at skændes. Ja. Nemmere at kommunikere. Jeg har været i tvivl om det her med for vores søn at skulle ud og opleve svære situationer og sådan noget. Altså hvor meget indflydelse, hvad kommer det til at betyde for ham og sådan noget. Og fundet lidt mere ro i, at den sikre havn herhjemme er, så længe den er i orden, så kan der faktisk næsten ske hvad som helst. Stormvejr og ja, høje bølger og alt muligt for den der lille båd, han er i. Så længe havnen ligesom fungerer. Jeg tror, det er vigtigt at have nogen, man kan læne sig op af. Og jeg tror da også på, at vi har fundet nogen på det forløb, eller i det forløb, som vi bliver ved med at kende. Ja. Fordi det har bundet os sammen. Mm. Ja, det kræver hårdt arbejde, og det skal man være indstillet på. Men det er også, altså det er det hele værd.